Hej sammen og velkommen til en vlog. Vi er i Berlin. Nej, ikke nu. Næsten, hvor vi er henne. Hamburg. Og der kommer en vlog, hvor vi laver alt muligt. Hvad skal vi i morgen? Vi skal spille fodbold. Vi skal spille fodbold. Så lad os se, hvad der kommer til. Se, hvad vi kan lave. Nej, jeg ved fandme nej. Hvorfor ikke? Du har din hånd på kameraet, din klap. Vil du se, hvad vi kan lave? Nej, bare se. Nå, men okay, just det, så der. Hvem så her? Det gør fælde FIFA. Det er hej, Savas. Savas, smukke. Og så er der lige lidt. Der er smukke i bilen. Så ja, det var en lille slags opdatering. Slags opdatering. Maus, skal vi... Hvad er det, vi skal? Du får skal sådan nu, tak. Nej! Okay, klar. Hvad er det, vi skal? Okay. Sibiriske søvne. Så ja, det var en lille slags opdatering. Og ja, vi har været ude at spille kampe, og ja, vi vandt det hele. Så ja, vi er... fuck. Ja, vi tabte. Vi tabte. What the fuck? Det sneer i Berlin. Men hvad det hedder... Skal Skal vi høre, skal de høre, hvor vi tabte? Nej, Og produkterne, de lugter dejligt. Men hvem blev dagens spiller? det gør jeg. Gjorde på det med mit røv. Nej, det var en lille slags. På det med mit røv. Du skal sige opdatering. Det var en lille opdatering. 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 Hej, Savas. Og det her, det skal meget begge, så... Fuck, man, der er langt. Eller hvor er det der tårn henne? Det skal du der, og man kan ikke se det. Det er de der. Fandme... Det er kun lige starten. Skal de tage verdens Beast FC. Nu går han ind og... Nu kommer Kim Steven. Dreng, nu går han ind og laver slinkis. Ja, det skal også til en vlog-update. Hej Magnus. Ja, vi har lige været inde i byen. Hej Magnus. Beast. Hold da kæft. Hold kæft, den er lækker. Den skal godt nok lige. En, to, tre. Vi er altid slæde hunde. Gå i ting. Nej, jeg vil ej. Skal vi lige klippe fra? Öffnen Sie frühzeitig Ihre Taschen, Jacken und Rucksäcke für eine kurze Nachschau. Kom ind hinterher her. Wow! Shit! Nej, op. Jeg ved godt, det er dejligt. 22. Hvem er dem? Kom igen, Finn.
Det tror jeg vist ikke, du skal gøre det der. Man kan tydeligt se, at han ikke sov. Han sidder og blinker med øjnene. Men du sov lige før. Ja, men jeg så sgu det hele tiden. Jeg bare... Ivan han er altid efter. Jeg vil sige, han går midt i teksten. Han kan heller ikke være bekendt. Han gør det altid. Fordi han var i koncentrationslejr under krigen og sådan noget. Og så er han blevet lidt restløs på sine gamle dage. Han er 86. Det bliver sgu heller ikke sjovt, når man sætter mig op i den alder. Du skal ikke tage dig, Ivan. En gang august er altid på. Og du skal i hvert fald ikke begynde at skændes med ham. En gang august er altid på klokken af. Man står op helt. Og råber den helt tilfældigt. Og så en eller anden. En gang. En gang.